Jeg elsker bare at gå i et værksted og formgive mine produkter og se dem ligesom blomstre og komme frem. Især når vi snakker en rollator. Der er ikke nogen, der har tegnet det før, så jeg kan ikke gå ned i Ingvar Christensen og ligesom se, hvordan kan en rollator ellers se ud i træ, fordi det er et helt nyt produkt. Så jeg har en tegning, og så lige pludselig står produktet der, og det må jeg erkende, at det er bare den første gang, jeg tager det der greb i hånden og prøver rollatoren. Det var faktisk en ret stor oplevelse. Lige nu der sidder vi i Kulturtårnet, som lige midt på Knibbelsbro, hvor jeg har fået lov til at lave min seneste udstilling, der hedder De møbler, vi mangler. Men det er også en udstilling, der handler om at nedbryde tabuer. Og det er en udstilling, der handler om at vise møbler til den sidste del af livet. Så udstillingen den starter ligesom fra den dag, du får stokken, til den dag, du ender i kisten allerøverst oppe i Kulturtårnet, tættest på himlen. Og her, lige nu her, hvor min kaffekop, den står på glaspladen oven på kisten. Og det er sådan helt bevidst, jeg har valgt at lave kisten om til et spisebord. Fordi i gamle dage, der kunne man godt sidde rundt om kisten, hele familien, og snakke om den afdøde. Snakke om døden. Det kan vi ikke mere. En af de sværeste ting, synes jeg, det er ligesom at komme hen til ideen, fordi idéer for mig opstår, når jeg ser folk, der har reelle problemer. Og jeg må være helt ærlig at sige, at jeg er ikke den, der sidder og tegner rigtig meget, som Finn Juhl gjorde eksempelvis. Jeg sidder tit og kigger ud over vandet i flere timer og visualiserer, hvordan designet skal se ud. Og så laver jeg nogle håndskitser, tegner lidt på computeren, og så går jeg egentlig i værkstedet og bygger en prototype. Jeg ser designere som everyday heroes, der ligesom skal ud og hjælpe befolkningen med problemer. Altså for mig så er det indbegrebet af design. Og det er ikke fordi, vi kan redde verdenssituationen, men vi kan i hvert fald vi kan gøre noget, fordi designer som oftest er ret kreative. Værdighed for mig er, trods jeg bruger det så meget, så er det faktisk et begreb, der stadig er svært for mig at forstå. Så når jeg skal trække referencer til værdighed, så trækker jeg mere sådan reference til ære og respekt for noget. Så når jeg snakker værdighed, så snakker jeg om, at jeg vil lave produkter, der er respektfulde over for de mennesker, de ligesom skal bruge. Politikerne snakker så meget om værdighed, men der er ikke rigtig nogen, der sådan kan fortælle, hvad det er. Derfor det er så hulens vigtigt for mig, når jeg snakker om værdighed, ikke bare snakker om det, men vise, hvad jeg mener med værdighed. Og for mig, den her kiste, vi sidder med, det er en mere værdig kiste.